men det er jo smukt. Det skal bruge til en Det er jo smukt. video. Det kunne de samme folk i Amerika ikke have gjort bedre. Godt, tak. Super fint. Nå, nu skal vi lige have samme tråden. Det er sikkert også, at det hele er tæt. Bare sæt den derned igen. Prøv så at kigge. Der tager vi forbrændingsproduktet. Laver en røggasanalyse af det gennem det her. Hvis det her det bliver til syre bagefter, så tager han på, at der er svovl i dieselolien. Hvis den der den bliver gul, så tager han på, at der er CO2 i udstødningen. Og hvis det der bliver blåt, så tager han på, at der er vand i udstødningen. Okay? Vi prøver at tænde den her. Vi starter med at bruge den. Det er jer,